Først har jeg lægget gaming ammunition. Det er mig, Steffen, og vi er tilbage med Assassin's Creed Unity. Vi skal nemlig spille den nyeste DLC til Assassin's Creed Unity. Og I må undskylde, når vi går i gang, hvis jeg måske er lidt rusten. Det er nemlig et stykke tid siden, jeg sidst spillede Unity. Jeg gennemførte jo kampagnen her på den her channel. Men lad os bare gå i gang med Unity DLC'en, som hedder Dead Kings. Og den her DLC, den er gratis for alle, der har Unity, fordi de havde nogle problemer med Unity til launch. Vi prøver at gå i gang. Travel to Francia there. We'll do that. Yes! Okay, lad os se, hvad det bringer. Jeg glæder mig. Jeg elsker Unity. Jeg har savnet det her spil rigtig, rigtig, rigtig meget. Så vi må se, hvad det bringer. Om det bringer lykke, eller hvad det er. I hvert fald så er vi tilbage til det her loading screens. Der tager en evighed. Det gjorde det i hvert fald sidst, jeg spillede Unity. Nu har det været sådan cirka 2 eller 3 opdateringer siden, jeg har spillet Unity. Men vi må se, om gameplayet er bedre, eller om der er nogle ændringer overhovedet. Saving loading, saving loading, saving loading. Og de her videoer, de skulle også gerne være i 1080p. Så jeg håber, at det bliver en succes. Nu må vi jo se, hvad I siger til det. Derude. Ubisoft Montpellier presents. Dead Kings. Oh yeah. Not one more drop until your bill is paid. You can. He's with me. Oh, they come down med alle damerne. What a dreadful thing to say to your rescuer. Did you receive my message? If I do this, I want to leave France. I can procure you passage from Marseille on a ship to Egypt in 4 days. You have a clue as to the location of the manuscript? Gondorcet knew he was being hunted. He disappeared for 2 days before his arrest. He left this behind. His manuscript must be in Louis IX's tomb. The royal crypt! Oh. I must warn you, monsieur. The ghosts of the kings wander the caverns. When they corner their hapless victim, they place upon his brow a crown made of knives. Penetrating the eyes, which leap like grapes crushed in the harvest. Still, far less frightening than being crowned the next king of France. Speaking of grapes, do your job. Yes, monsieur. Find the tomb marked with this crest and recover the lost manuscript. I'll meet you in 3 days' time. To your health, Arno. Skål. Monsieur. Montpellier. Fed intro. Hvad nu? Something about this memory. It's locked us out of the Helix data. Vi skal derhen. Now, I wonder where this detour leads. Another DNA sequence perhaps. The royal crypt must be under the basilica. The town's falling apart, and now they're declaring. Lad os lige se. Hvad har vi her? Vi skal derind. Vi prøver lige Eagle Vision. Hvad ser vi her? Enemies. Alright, vi skal derind. Lad mig lige se, om der er noget her i nærheden. Det er der ikke. Ikke hvad det ser ud til. Oh, det var ikke meningen. I will disappear from your vision. Excuse me. Fuck, man. Okay, vi skal derind. Til højre.
100 meter, omkring 100 meter. Så lad os lige se Eagle Vision. Nu skal jeg lige vende mig til. Den gemmer jeg mig. Nej, ned. Åh, man, cover kryds. Skal jeg lige vende mig til de her controls igen efter Nej, ned. Ned. Cover. You can't escape. It's time to die, cops. Kom nu. Igen efter hvad det hedder. Ej, man. Black flag, kom nu op. Jeg glemmer, at jeg skal trykke på kryds her hver gang, når jeg går op. Skal jeg ikke normalt i black flag. Jesus Christ. Lad os lige prøve at se, om vi kan gå væk herfra. Fuck, man. Jeg så, der var et udråbstegn her. Derhenne, 33 meter. Sådan der. Prøv lige at gå derhen. Hvis der er nogen af jer, der undrer jer over det svær, jeg har, så er det fordi, jeg har gennemført spillet. Altså, main spillet. Hvad er det her? Interact. Let the allies, hvad? Let the allies do the job. Okay, så de distraherer. Men jeg tænker bare, at det er nemmere at gå vejen her udenom. Eller hvad? Nej. Shit. Måske ikke. Måske ikke. Ud. Girl. Dang it, girl. Snart død. Hvordan er det, jeg gør det der med health? Jeg kan ikke huske noget af det. Ja. Okay. Det er bare op. Godt. Det var lige med at få gang i de her controls igen. Indtil jeg husker det hele. Okay, så når vi skal gå opad her, så er det R2 og kryds. Kryds. Og kryds her for at gemme mig. Nej, ned. Kryds. Something's not right. Something's not wrong, right. Så må jeg ikke vel. Ned. Han så mig. Helvede, mand. Lad dig være. Må lige klare ham først. Kryds. Fuck, man, jeg klarer mig dårligt indtil videre. Men jeg må også sige, de har controls i forhold til... I forhold til... Black Flag. De er anderledes. Prøv lige at se her. Hvad nu, hvis vi går op her? Kan vi det? Vi prøver. Nå ja, kryds. Det var det, vi har failet i i Black Flag så mange gange. Kryds. Shit. You didn't see anything, bitch. Der er ikke nogen. Det var der. Alligevel. Vi klarer begge to. Godt. Jeg må lige prøve at loot dem. Se om de har noget. Hvad må noget health? Jeg mangler jo en. Makeup powder. Jeg skal derind se det ud til. Ud. Han må ikke lige vende sig om. Om der. Ud. Gå nu ud for helvede. Ej, mand. Prøv igen.
Prøv de der besøg piles. Besøg blades. Eller phantom blades. Det kan vi jo også. Nej. Kan vi gøre nogen her? Det kunne vi ikke ordentligt. Ej mand, jeg sucks til det her. Indtil videre. Dang girl. Vi skal nok klare det alligevel. Sådan. Prøver vi lige at loot. Fuck man, jeg gør det dårligt det her stealth. Når det er, man lige har vendet sig til Black Flag, efter man har spillet Unity, så er det kraftedeme svært. Men derinde også. Vi skal derhen. Let's see. Gå ud. Tak. Sådan. Det var ham. Har vi nogen andre i nærheden? Kom herind. Det er der vi skal ind i, gør. Jo. Oh, shit, der er en derude. Ej. Så lad det være. Sådan. Der var ikke noget. Der var ikke noget. Der var ikke noget. Der var ikke noget! Ned! Shit! Nej, det er løgn det her. Hvor mange er det lige, der har set mig? Shit. Åh, nej. Men det er kun tre. Åh. Kom så. Åh. Vi kan godt klare det her. Det er kun tre, som sagt. Kom nu. Sådan. Jeg tror lige, vi skal søge dem. Og se, om de har noget health. Åh, jeg er kun seks. Til bags. Det gør vi ikke særlig godt, det her. Ja, det skulle jeg ja, nemlig. Fuck, man. Jeg kunne bare gå ind her. Det er slet ikke set. Nå. Det er lige meget. Skal der ned åbenbart. Okay, nu er vi det kommet af med et par stykker af dem herude. Så vi må lige se. Lute. Men ja, de siger, at den her DLC, den skulle gerne være 2,5 timer lang. Men jeg har set de fleste steder, at den er omkring 5 timer. Så det er jo godt nok, at vi har noget at lave. Prøv lige at gå hele vejen herhen. Nu var ikke der er nogen her i nærheden. Prøv lige at Eagle Vision. Dernede. Alright. Let's see here. Hvad gør vi? Jeg tror sgu næsten, vi bliver nødt til at gå ned. Fra den her side af. Oh, fuck. Sådan der. Ja, hernede. Fuck, der er mange, mand. Kan vi... gå hele vejen herhen på den her måde, uden at blive opdaget. Hvis vi kan det, så er det eddermame rimelig nemt. Lad os se. Hvad siger de? Hvor er det ikke inde i den her kirke egentlig? Det ligner det lidt. Nå, kom så. Kan vi ikke? Jeg er nødt til at gå ned. Vi er nødt til at gå ned, guys. God has left the building.
God has left the building. Shit. Shit. Det var ikke godt. Nej, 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 nej. Væk, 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 væk. Det var ikke godt det her. Nej, gå nu ned, gå nu ned. Kan jeg kraftedeme ikke bruge til noget det her. Prøv at gå herned. Her vi skal ned, godt. Royal Crypt. Du kan ikke komme herned, vel? Nope. Åh, oh, nej. De kan åbenbart stadigvæk kigge herned. Du kan ikke se mig, kan det jo. Ej, gå nu væk! Oh. Sådan. Så har vi ham. Godt. Sådan, så ser vi lige, om han har noget health. Please. Health. I need health. Underligt, at vi kunne komme herned, uden at de andre kan komme herned. Sådan er det. Åh, oh, nej. Oh. De er alle sammen deroppe. Åh, oh. Kommer en der. Ham tager vi. Åh, oh, nej, nu kommer de alle sammen. Åh, oh, nej. Tror jeg, vi tager en af de der berserk blades. Eller hvad? Men de kan ikke se mig mere. Jeg har ikke særlig meget health tilbage. Oh no. Jeg skal bare derhen. Åbn døren. Det er ikke godt det her. Kan de ikke gå op, eller hvad sker der? Nu tager vi dem. Sådan. Nu kan vi godt lige klare ham her. Sådan. Må lige se om de har noget på sig. Det går ikke helt ligesom planlagt det her. Jeg havde forventet at det ville være meget nemmere. Men nej, så skal det ikke gå. Lad os prøve at open. Hallo? Grete? Er der nogen? Where are you hiding? Louis. Har nogen det der ovenpå? Åh, oh, nej. Det her er ikke godt. Investigation zone. Hvem var der? No. No, not here. No. Hvem var der? Hvad er det, vi leder efter? Den der ting. Hvor er du henne? Her? Ja, det var det. Where is it? The temple door is nearby. Look at the map. There's nothing here. You've wasted my time with this fabrication. Call my honor into question. Your honor is a soldier. Don't make me laugh. You're free to break your contract. Then I'm also free. And I have savage tastes. I misspoke, Capitaine. I heard there's a list of all the relics that were looted from the tomb. I can take you to them. A fine alternative to the temple. That's not what I want. Look me in the eye when I'm speaking to you. Do you want what I want? Yes. Good. Yes. Agreement. Det er nok et klogt svar. Find the temple, and you just might make it back alive. Pleasure working with you. Help! Fedt. Så er han hernede sammen med os. Dejligt, dejligt. Tackle him. Stay back, ghosts. Oh, så lå han væk. Oh, fuck. Ej, kom nu.
kan ikke passe. Vi skal løbe ind i alle genstande, der er her. Kom nu! Hvor er han henne? Dernede. Ej, lad nu være. Gå nu ned. Sådan der, tak. Hov, han døde. What the fuck? Requiescat in pace. Makes no difference to you, does it? I'm gone. Merci, monsieur. Merci, fordi du var til. Stolen relics in the Abbey library. The manuscript. What? Hold L3 to switch the lantern on and off. Find a jar to refuel it. Okay. Interact. Oh, nice. Så L3. Det er det, jeg trykker på. Jeg trykker på L3, der sker ingenting. Find a way to the surface. Kan jeg ikke bare gå op her? Nej, åbenbart ikke. Alright. Hvad så med her? Her. Underground creatures. Many creatures live underground and might block the path. Okay. Det forstår jeg godt. Sådan der. Så vi skal op her. Gå op der. Sådan. Så der nu. Okay, ikke her. Dernede. Og derhen. Måske. Ja. Ah, a hidden entrance. Investigation zone. Ja. Light the braziers. Okay. Light. Sådan. Light, let there be fire. Så prøver jeg lige det her også. Det var ikke det, jeg ville. Jo, det var det. Godt. Så videre. No. Kan vi komme videre herfra? Det kan vi. Sådan. Shit. Sådan. Op. Der. Der var en kiste. Tror jeg da vist lige vi skal kigge på. Nej, det skulle vi ikke. Og det er 1 eller 0 eller 2. Ej, det gider sgu ikke. Prøv lige at. Kom der ikke lige den? Ja, det gør der. Sådan. Der var ikke noget hernede. Eller hvad? Der er han. Prøv lige at se om vi kan. Det kan vi godt. Godt. Så vi skal hele vejen op. Hele vejen op til sindet. Ser du ud til. Go. Så den vej derhen er godt. Prøv at vi springe derhen. Kan vi ikke komme derhen? Godt. Sådan. Yep, we're doing it. Guys, vi klarede det. Basilica. Så vi skal 250 meter derhen. Nej. Der er enemies. Prøv lige at se om vi kan gå op. Så klarer det herfra. Igen 250 meter. Det er kraftedeme med noget vej. Han forløbet et par kilometer.